Her er 4 fyre fra Næstved. De kalder sig Summons. Det er gerne enten mig eller Morten, der kommer med en rytme eller nogle akkorder. Og så spiller vi det sådan i øvelokalet, og Henrik sætter lidt trommer på. Og Carsten kommer med en tekst, der falder ind. Nogle gange så går det hurtigt, nogle gange så går det ikke særlig hurtigt. Nogle gange så skændes vi frem og tilbage, men for det meste så plejer det at gå sådan rimelig gnidningsløst. Og så får vi arbejdet frem til et nummer. Det er faktisk sådan, vi har gjort med alle vores numre. Det er en eller anden lille idé, og så har man bygget videre på den og videre, og andre idéer. Til sidst er der bare et færdigt nummer, som vi har været tilfredse med. Altså. Det er rock, som er lidt anderledes end man er vant til. Men hvor at vi har nogle lidt sjove taktarter med, hvor vi spiller 5 og 7 for eksempel, 9, det er lidt uvant, og nogle lidt udvidede akkorder. Og så støjer vi også lidt. Ja. Det der nok også lidt er i det, er, at man skifter meget stemninger. Så vi har nogle numre, hvor de er utrolig hårde lige pludselig, og det næste sekund er de utrolig bløde. Hvor man så laver nogle skift med tekst også, hvor der måske en tekst kan være utrolig aggressiv, men alligevel have nogle bløde sider. Så prøver at komponere det sammen med musikken. Og det gør den der sådan lidt fusionerede fornemmelse, når man står og lytter til musik. Man sådan bliver overrasket over, at der lige pludselig kommer en knald, eller det går ned i tempo eller noget af den stil. Vi tjener ikke en penge på det. Ikke endnu. Altså, vi tjener nogle penge, men altså, så går vi enten ud og drikker dem op, eller gør et eller andet åndssvagt med dem. Altså, vi får aldrig taget os sammen til at spare rigtig op. Så det er lidt et problem måske, men så har vi det til gengæld også lidt sjovt indtil videre, så det er okay. Og så bruger vi også, hvis vi endelig tjener nogle penge, så investerer vi for eksempel i demobånd, eller vi er i gang med at lave nogle t-shirts, som kommer snart. Det koster også mange penge. Så det hele det bider sig lidt i halen med, at hvis vi endelig er ude at spille, så ryger pengene videre til reklame eller på anden måde. Vi får ikke noget ud af det selv, altså. Ikke nu. I have to dance to feel alive, to feel alive, to feel alive. Det er sjovt nok at spille i Næstved, fordi at der bliver altid gang i den, men vi har brug for at komme ud og manifestere os selv i nogle andre byer. Fordi det er altid så let i Næstved. Hej Johnny, og hej Brian, og hej Connie ude i publikum. Vi skal til København, og vi skal til Aarhus og spille, så vi kan finde ud af, om folk kan lide det eller ej. Altså. Sådan det. Tak så langt, ja. Det er fint noget. Under hans bookingselskab, og det koster ikke også noget. Det er noget, han gør for os, og prøver at skaffe os nogle job, og så får han så. Han får så noget provision, når vi er ude at spille. Et eller andet x antal procent af vores beløb, ikke? Man kan sige, at vi er meget heldige, fordi vi kender fyren lidt i forvejen, og så er han sådan lidt på prøve i noget, der hedder Offbeat.
but they don't give up.